Jeg har engang arbejdet på en grillbar, og jeg var ikke særlig gammel. Og ejerens mand, han var enormt grænseoverskridende. Og gennem hele min ansættelse var han ligesom meget, meget, meget nærgående. Og jeg har prøvet at sige fra gang på gang, men det var han bare totalt ligeglad med. Og jeg har fået klap bag i, og han har rørt ved mine bryster og stod sådan og knipset foran mine brystvorter. Og han ville rigtig gerne kramme hele tiden og har stønnet mig i mit øre. Og har endda tilbudt mig 1000 kroner for sex. Men jeg tror, det værste var den dag, han begyndte at onanere foran mig.